Klokken er blevet 10. Godmorgen og velkommen til alle, der er kommet her på Dybbelbanke i dag. Det er den 18. april, og det er 156 år siden, at slaget ved Dybbelbanke fandt sted. Vi står også midt i en krise i Danmark, en sundhedskrise, en coronakrise, hvor der er et antal begrænsninger, der er lagt på os, og derfor har vi også et helt andet arrangement i dag. Vi plejer at mødes rigtig mange mennesker. Vi plejer at være samlet hele dagen. Det kommer vi ikke til at være i dag. Vores arrangement i dag bliver meget kortfattet. Her om lidt vil vi lægge kransene, og det er faktisk arrangementet i dag. Men det hindrer os ikke i at mindes. At mindes de faldne, der har været den 18. april i 1864, men også mindes de faldne, der har været i kampene generelt i forhold til der, hvor Danmark nu er indsat de forskellige steder i verden og har været indsat. Så vi bruger dagen i dag til en mindedag, uagtet corona, uagtet de begrænsninger, der er, som vi efterlever, men vi mindes. Tak fordi I er kommet. Og tak fordi I deltager, og jeg beder selvfølgelig om, at vi undervejs her efterlever de krav, der nu er i forhold til afstand med videre. Tak. Når Historiecenter Dybbelbanke lægger jeg denne krans til minde om de dræbte soldater fra begge sider. Tusind tak for jeres deltagelse. Det er desværre arrangementet i år, men vi mindes, og vi mindes uagtet, hvad der end sker i verden, så mindes vi de faldende. Det gør vi 18. april. Det gør vi også 18. april næste år, hvor det falder på en søndag, hvor jeg håber på, at rammerne er helt anderledes. Men det må vi så se, hvad rammerne giver mulighed for. Men indtil da, rigtig god dag, rigtig god mindedag den 18. april. Tak for i dag.